I den her video her, der vil jeg vise dig, hvordan at jeg styler sådan et helt, helt almindeligt, meget basic trekantsjal. Og her ved videoen, der har jeg også linket til et blogindlæg, jeg har skrevet, der viser dig præcis, hvordan du beregner, hvis du gerne selv vil strikke sådan et trekantsjal og har noget garn liggende i din samling, som du godt kunne tænke dig at strikke af. Så har jeg skrevet et blogindlæg, hvor der er en formular til, eller en formel, det hedder vel en formel på dansk. En formel til, hvordan du ligesom kan regne det ud. Det er ingen hemmelighed, at jeg ikke bruger mine sjaler som sjaler. Jo, det gør jeg måske, hvis jeg sidder udenfor, og det er koldt. Så gør jeg, men ellers så kan jeg godt lide bare lige at gå sådan lidt ind her med mine hænder. Det er min babyalarm, I kan høre. Og så tager den bare lige op og rundt. Og så ned her. Og så alt afhængig af, hvad det er for et sjal, jeg har på. Det her, den her, den hedder Charlottes yndlingssjal, og det er en opskrift, jeg har. Og den kan jeg rigtig godt lide at bruge bare sådan her, hvor de her, de dingler og hænger, når jeg sådan skal have det på bare sådan dejligt varmt. Det her, det er sådan et vintertørklæde. Det er strikket i alpaka på tykke pinde. Hvis jeg så skal udenfor, det blæser lidt, så tager jeg de her kvaste her indenunder. Og så binder jeg dem herinde. Og så kan jeg enten binde dem, så de er synlige, eller også så kan jeg ligesom få dem ind og ligge i alt det herinde, så det ikke er synligt, så det bare er sjalet, der hænger igen. Når jeg en sjælden gang bruger det her som et rigtigt sjal, det kunne være nu her, hvis jeg ikke havde taget en jakke på, jeg var gået ud, og det var lidt koldt, og jeg bare har taget den her med i tasken, så kan jeg godt lide, at spidsen den ligesom hænger her over skulderen. Og så kører jeg den ene kant rundt her, eller den ene tak, og kører pompongen ind, eller kvasten ind her. Og den anden, den får jeg foldet sådan så, at den ligger indenunder alt det her. Og så bare hænger sådan bag det på, sådan her. Det synes jeg selv er det, der ser pænest ud. Og jeg kan også godt finde på at se sådan en lille sjalsnål i her, sådan en pind. Det ligner lidt en strikkepind med lidt dekorativt for oven, som jeg bare sætter i her. Men det er ikke så tit, jeg bruger dem, og de bliver også meget tit væk for mig. Og ja, så er der jo også bare sådan helt, helt klassisk. Om på ryggen med det. Og sådan her. Og afhængig af, hvor store man strikker sine sjaler, kan man have dem siddende på forskellige måder. Men jeg kan så godt lide, når jeg har det brugt sådan her som sjal. Og så skal jeg lige sådan her. Og så hænger mine ender tit bare ned sådan her. Der er også nogen, der godt kan lide at binde dem rundt om sig. Det tror jeg, man skal være under min størrelse, for man synes, det er fedt. Men så kan jeg godt lide bare at have det sådan her, og så det bare hænger. Jeg kan altid rigtig godt lide at slutte mine ret rille sjaler af med sådan en fin blonde kant som denne her.